Arwen. Da Kenan kom til sig selv, sad Dina bøjet over ham. Han smilede usikkert og missede med øjnene. Er jeg død? Dina grinede uden lyd og rystede på hovedet. Du er i høj grad i live. Vi vandt. Hun skød sig selv, da hun så mig. Ja, svarede Dina. Det var det, jeg satsede på. Satsede på. Hver måned skudt mig. Men det gjorde hun ikke. Det giver ingen mening. Det giver alt sammen mening. Men det er en lang historie. Det er lige meget, hvor lang den er. Jeg vil høre den. Det skal du nok komme til, men ikke lige nu. Vi er stadig i luften, og jeg vil gerne have fast grund under fødderne først. Kenan satte sig op og greb Dinas arm. Hvad med besætningen? Hvordan kommer vi overhovedet ned? Jeg tror ikke, det bliver så vanskeligt. Hvis jeg ikke har taget fejl, har forstanderinden forberedt det hele for os. Forstanderinden? Hvad mener du? I samme øjeblik trådte en kvindelig luftofficer med guldknapper på skuldrene ind og gjorde honnør. Er alt, som det skal være, frøken Gruben? Dina nikkede. Vi har skaffet ligene af vejen som beordret. Vi mangler blot deres gamle krop. Den ligger der, svarede Dina, og pegede på forstanderindens lig, der lå for luftofficerens fødder. Officeren trådte et skridt over den døde krop og gjorde plads til to mænd, der bar liget bort. Hvis der ikke er mere. Det var alt. Så snart luftofficeren var ude af døren, hjalp Dina Kenan på benene. Han var stadig rystet, men ved godt mod. Hvorfor kaldte hun dig Gruben? Fordi hun tror, jeg er hende. Men hvorfor tror hun det? Hun kan jo se, Gruben er død, og du ligner da på ingen måde forstanderinde. Jeg skal nok forklare dig det hele, men ikke her. Jeg tror, luftskibet er forstanderindens egentlige hjem. Husker du, der kun var et kontor i privaten? Kenan nikkede. Og det underlige rum med bøgerne, lysene og tegnene på væggen? Ja, det underlige rum. Det er det, der er hendes portal. Portal? Hvad mener du? Det var gennem det rum, forstanderinden kunne komme frem og tilbage mellem børnehjemmet og himmelskibet. Tror du, vi kan komme hjem af samme vej? Jeg ved det ikke. Kom, vi må finde hendes værelser. Kenan ville tage hendes hånd, men hun trak den til sig og gik foran. Han fulgte stille med op ad trappen til skibets midterste dæk. Det var et gammelt træskib med mange kroge, hvor vinden væsede fra usynlige sprækker og skroget knæde i nattestormen. Flere gange faldt Kenan i staver ved et vindue, hvor han betragtede Asidurs blinkende lys langt under den. Men han fik ikke lov til at stå længe. Dina var utålmodig og havde helt andre tanker i hovedet. De mødte kun få besætningsmedlemmer, og det gav et gip i Kenan hver gang, men de gjorde bare honnør og fortsatte ubemærket deres gøremål. Himmelskibet var ikke stort, og det varede ikke længe, før de fandt forstanderindens soveværelse, bibliotek, spisestue og køkken. Bagerst i himmelskibet lå et kontor fyldt med bøger og dokumenter. To store pengeskabe stod åbne og afslørede store mængder af kontanter, samt en stor mappe fra advokatfirmaet Brink & Søn. De åbnede samtlige skuffer og skabe, gennemgik hver en papirbunke og endte ved pengeskabene. Dina tog mappen ud, mens Kenan begyndte at tælle pengesedlerne. Kenan! Dina havde læst overskriften på mappen og daskede til ham. Se lige her! Han drejede hovedet og læste teksten på mappens forside. Testamente. Åbn det, udbrød han ivrigt. Det var en vanskelig tekst, og ungerne havde svært ved at forstå den. Men de forstod begge det vigtigste. Arvingen til alle frøken Grubens ejendomme gik til Dina. Det var ikke kun børnehjemmet, også himmelskibet og en meget stor formue. Dina måtte sætte sig. Så mange penge anede hun slet ikke, der fandtes. Hjertet hamrede mod ribbenene, og hun sad lammet i nogle minutter. Det kom ikke bag på hende. Hun vidste, at forstanderinden bare havde testamenteret det hele til sig selv. Men hun anede ikke, at Gruben var så rig. Selvfølgelig får du det hele. Jeg vidste, hun bedre kunne lide dig end nogen af os andre, snærede Kenan lidt såret. Jamen, det er slet ikke sådan, det hænger sammen, brød Dina. Men hun vidste, at det ikke ville nytte, før hun havde fortalt ham det hele. Og det ville hun ikke endnu. Vi deler, sagde hun bare. Du kan få alle pengene der til at begynde med. Mener du det? Dina nikkede. Men du behøver ikke tælle dem nu. Vi mangler stadig at finde... Hvad? Portalen, svarede Dina. Der må være en portal et sted. Hvordan ser sådan en portal ud? Jeg ved det ikke. Men lad os lede. Måske en hemmelig dør. De undersøgte kontorets vægge centimeter for centimeter, til Kenan pludselig råbte. Der er noget her. Se! Han pegede på en gammel skibslampe, der sad fast monteret på væggen i kontorets mest dunkle hjørne. Dina drejede lampen rundt
og fire vægplanker blev skubbet til side med en skurrende lyd. Du fandt det, udbrød hun og gik ind i mørket, mens Kenan tog et lys fra bordet og fulgte efter. Har stinker stearin? Det er ligesom rummet i privaten. I lysets flakkende skær kunne de se tegnene på væggene og de store fede lys på gulvet. Er det portalen? Spurgte Kenan. Dina svarede ikke. Kom i lyset. Kenan kom hen til hende, og hun tog lyset frem. Jeg tror, det her er portalen. Måske. Hun tændte lysene på gulvet, og da alle værende flammede, trådte hun et skridt tilbage. Kenan stirrede uden at sige noget, og de udbrød begge en underlig lyd, da luften pludselig revnede, og en rift viste sig for dem. Det er den, udbrød Kenan. Sådan så det ud, da forstanderen opdagede mig i privaten. Hans hjerte bankede som et lokomotiv, og en fjern angst vågnede. Han trak sig tilbage og gemte sig bag Dina. Der er ikke noget at være bange for, sagde hun roligt. Kom. Hun trådte langsomt frem, til hun stod lige foran den sorte rift. Så tog hun mod til sig og gik ind. Kenan var desperat. Han turde ikke følge efter, men han turde endnu mindre at være alene. Så tog han mod til sig og fulgte efter hende ind i mørket.